sammen, så det er ret lang tid siden, at jeg har lavet nogen som helst video, hvor jeg sådan sidder og snakker til jer. Og det er fordi, at jeg har været ret snottet her på det seneste, og jeg er det faktisk stadig. Det er ved at, sådan at stille lidt af. Men det er sådan stadig... Jeg er sådan stadig ret syg. Men jeg har ikke hovedpine længere, og jeg er ikke sådan rigtig syg længere. Jeg har været på arbejde i dag og sådan lidt. Og så bestemte jeg mig for, at jeg vil filme mine januarfavoritter i dag, fordi at jeg er totalt sent på den, og jeg skulle have lavet den her i starten af februar, men det fik jeg ikke gjort. Så jeg vil starte med at vise jer mine favoritter, altså nogle af de produkter, jeg har brugt rigtig meget i januar måned. Og ja, lad os bare komme i gang. Så vi får adventsgaver her i min familie, og min storesøster og jeg, vi har valgt at få sådan om søndagen, i stedet for sådan en lille gave hver dag. Og vi fik så det her, eller de her til deling, de her Tresemme Naturals, de der med lower sulfates, ja. Og det er den reklame der med hende der og de der blade, der vokser på den der, så, det der salonbord, hun sidder ved. Og det er egentlig bare shampooen og balsamen. Og jeg synes, de her de er rigtig gode. De har den bedste duft i hele verden. Det dufter rigtig godt. De er rigtig gode. Og de sørger virkelig for, at dit hår bliver rigtig blødt, og det bliver nemt at redde igennem. Også selv, hvis du kun bruger shampooen. Og som I kan se, så er det virkelig nogle store størrelser. De er 900 ml begge to, og det var sådan et eller andet gave julesæt, der var. Jeg ved ikke, om de findes længere, men virkelig, så hold udkig, fordi de er virkelig gode, det her. Et andet produkt, jeg har brugt rigtig meget, det har været det her Aussie-produkt, som hedder 3 Minute Miracle Take the Heat Deep Treatment. Og jeg har vist den her i min konfirmationstutorial. Og jeg snakkede ikke særlig meget om den. Jeg viste den egentlig bare og sagde, at jeg havde brugt den. Og det her er faktisk en slags kur. Jeg bruger den ikke hver gang, jeg vasker hår, fordi at den er ret dyr. Eller, den var på tilbud til 100 kroner i Matas, men normalt koster den meget mere. Og det her var også en limited edition. Altså det her, det er sådan en take the heat, sådan en, en til... varmebeskyttende en, ja. Jeg er rigtig glad for den. Min veninde anbefalede den faktisk og sagde, at hun har aldrig prøvet noget bedre. Og virkelig, jeg har heller ikke prøvet noget bedre. Den her balsam, den bruger jeg sådan, når jeg vasker hår sådan. Men den her bruger jeg som en kur. Altså den, der bruger jeg ikke altid shampoo inden, selvom der står, man skal bagpå. Fordi den er virkelig, altså den fungerer virkelig som en kur. Dit hår er virkelig bare sådan... Altså det er virkelig specielt. Hvis du går og leder efter sådan en slags kur, så virkelig prøv den her, fordi den er så god. Virkelig god. Jeg har lavet en ny video, som hedder Rensning af Makeup. Ja tak. Ja, igen det der ja tak, det kan jeg bare godt lide. Men der viser jeg nogle produkter, som kommer fra Levevis af. Og som nogle af jer ved, så er mine forældre blevet skilt. Så jeg har sådan, skal have sådan produkter, i hvert fald renseprodukter til min hud og sådan noget, det vil jeg gerne have begge steder. Så jeg valgte at gå efter noget meget billigt noget, og jeg manglede nemlig noget nyt, både ved min far og så noget nyt ved min mor, fordi det er min mor, der er flyttet. Og så stødte jeg på de her Levevis produkter, og den ene er en rensemælk, og en rensemælk er ligesom, altså det er sådan en, der renser huden. Det kan både fjerne makeup, og det kan også bare rense din hud. Hvis du ikke har makeup på, er det også bare godt for ligesom at rense huden. Og det jeg godt kan lide ved dem her er, at der er ikke nogen parfume i, og der er ikke nogen parabener i, og det gør mig sådan ret tryg med hensyn til altså, at putte det på min hud og sådan noget. Men skin tonicen, den er også rigtig god. Den sørger for, at det fjerner de ekstra bakterier, der er på din hud. Og ja, den giver os ekstra fugt. Det står der også på den. Der er folk, der har sådan noget kommenteret om, at den giver ikke fugt. Og jeg gør sådan, det er helt i orden. Altså, det er ikke alle, der sådan... Det kan være, jeg har sagt noget forkert. Altså, det er ikke alle, der sådan har styr på det. De er rigtig gode, og jeg har også en ansigtscreme, men jeg har en anden ansigtscreme, jeg bruger her med min far. Så jeg har den der Levevis ansigtscreme hjemme med min mor. Så jeg har brugt en foundation i mange af mine tutorials, og det er faktisk den her L'Oreal Foundation, True Match hedder den. Den her er i farven, skal jeg se, om man overhovedet kan se det længere.
Ja, den hedder Golden Vanilla. Og den her foundation er så god. Jeg har aldrig sådan stødt på en foundation, der er så god som den her. Den er god, fordi at den passer rigtig godt til min hudfarve. Der er mange, der har kommenteret, at den ser for gul ud, men det er den virkelig ikke. Den er ikke for gul til min hudfarve. Og det er den heller ikke. Det, jeg er ked af, at min sidste video ser meget gul ud, men det var et lys, jeg havde købt, det er hjemme med min mor, jeg har filmet det. Og der er jeg ikke sådan helt bevidst om, hvordan mit setup skal være. undskyld. Men fordi jeg bruger mit dagslys her hjemme med min far, og det fungerer rigtig, rigtig godt. Det er et rigtig godt lys. Det var bare ret gult der. Men den her foundation er rigtig god, fordi den passer til min hudfarve. Den tør ind i huden meget hurtigt. Og så er den også rigtig blød at påføre. Og jeg synes ikke, den lugter. Jeg synes ikke, den lugter særlig dårligt. Jeg har tit sådan stødt på foundations, der bare sådan har en eller anden speciel lugt. Og det er virkelig, altså, jeg kan bare ikke tage, at ens foundation lugter mega stærkt og et eller andet. Det synes jeg bare er forkert. Så jeg kan ikke rigtig huske prisen, men Google is your best friend, så go search. Et andet produkt, jeg har været rigtig, rigtig vild med, har været min MAC læbestift i Angel. Og jeg har den faktisk på lige nu. Det er sådan en lyserød, fin, let farve. Og jeg har brugt den i, jeg brugte den i min sidste video, og så i den der konfirmationslook. Den er bare sådan en fin lyserød farve. Jeg kan rigtig godt lide MAC læbestifter, fordi de har en masse forskellige farver at vælge imellem. Og læbestiften holder rigtig lang tid, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig godt. Det sidste makeup produkt, jeg har brugt rigtig, rigtig meget, og som jeg har været rigtig vild med, har været den her mascara fra Max Factor, der hedder False Lash Effect. Og det er bare den sorte, jeg har den i. Og jeg kan lige vise jer børstehovedet. Jeg har aldrig haft en mascara, der har haft rigtig sort børstehoved, men den her mascara har et rigtig stort børstehoved, hvilket jeg synes er rigtig godt, på grund af mine vipper, de er sådan, jeg ved ikke, de er ikke sådan mega, mega usynlige og mega, mega tynde, men de trænger bare til en stor børste, der bare lige kan børste dem op, ikke? Så jeg er rigtig, rigtig glad for den her mascara, og jeg fik den af min store søster. Jeg har to store søstre, så jeg fik den af dem juleaften. Så jeg glemte lige, at jeg skulle nok have vist den her, mens jeg også viste mit hårprodukter. Men jeg har brugt voks rigtig meget for tiden. Og hvis I lægger mærke til nogle af mine gamle videoer, der har jeg virkelig sådan antennehår. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, jeg har det ikke så meget nu. Ikke særlig meget. Men så har jeg virkelig sådan, når jeg har glat hår, sådan for eksempel mine, jeg tror det er septemberfavoritter. Der har jeg virkelig bare sådan nogle antenner, og jeg sidder selv, når jeg ser den sådan, så bare dør og grin, fordi det ser så dumt ud. Så her på tiden har jeg brugt en del sådan voks, ikke sådan virkelig klattet det på efter, men som jeg også kan se i min gør der klar med mig video, der har jeg lige, der har tegnet voks og lige gør sådan her, sådan for at glatte de små femmerhår ud. Og det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt, og den voks jeg bruger i den video, det er den der står over ved min mor, igen altså det er sådan, jeg har lidt sådan her og lidt der. Og så her ved min far har jeg den her Syros, og jeg fik den af en veninde til jul. Og ikke nok mere, altså produktet er rigtig, rigtig godt. Duften er også okay, den er fin nok. Ikke sådan noget, jeg sådan vil sådan, wuuu, sådan. Men den er sådan okay. Men den er fantastisk. Selve produktet er rigtig, rigtig godt. Den hedder Fiber Cream. Og den har strong hold. Så det er virkelig, virkelig noget, der holder hele dagen. Og det sørger virkelig for, at mit stridt hår, det holder sig nede. Fordi ellers det ligner en eller anden, jeg ved ikke hvad. Så det var egentlig mine favoritter. Jeg har ikke rigtig sådan noget sådan madfavoritter. Jeg ved ikke. Jeg har lidt sådan kibbers. Jeg elsker virkelig kibbers. Kibbers på rugbrød med løg ovenpå. Rigtig dræberen, men altså, det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Kibbers i olie, det skal du prøve. Virkelig. Også hvis du fiskeelsker, så det skulle du have brugt det for lang tid siden. Tøj, der har jeg lidt en favorit, og det er sådan en, det er sådan noget som store sweater, fordi lige nu er det skidekoldt. Så sådan en kæmpe sweater er virkelig, virkelig dejlig. Det her, det er faktisk min mors sweater. Men jeg har sådan
begyndt at bruge den meget. Og det er fordi, at min egen sweater, jeg kan lige vise jer den. Min egen sweater, den er simpelthen krympet. Fordi at jeg kom til at lægge den i den forkerte vask. Og jeg ved ikke, om I kan se. Altså, den er for lille. Den er simpelthen blevet for lille. Og ikke nok med det, så er den virkelig også bare blevet sådan rigtig filtbold-agtig. Sådan, den er virkelig blevet anderledes, end sådan, som den skulle være. Så det er ret ked af. Så derfor så bruger jeg ret meget min mors lige nu med får på. Den er rigtig sød. Så store, tykke sweater er virkelig noget, jeg har brugt her for tiden. Så med hensyn til musik, der er der en sang, jeg har hørt rigtig meget. Og det er for eksempel den her. Jeg kan lige spille den. Sang har jeg hørt rigtig meget. Somebody I Used to Know med, jeg ved ikke om jeg udtaler det rigtigt, Gotche Feet Kimbra, hvad? Som Sveinur i X-Factor faktisk sang i det første live show. Den sang er rigtig, rigtig god, og den kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Så jeg håber, I har en rigtig god februar måned, og har haft en god januar måned. Jeg ved ikke, om I har vinterferie, men jeg har vinterferie lige nu, og jeg har vinterferie indtil på mandag, og det er virkelig dejligt. En hel uge endnu har jeg, så det er virkelig dejligt, og jeg har tit sådan i mine ferier og i mine weekender, at jeg altid skal noget. Jeg skal noget hele tiden, men den her ferie, der skal jeg bare sådan mødes med venner, mødes med familie, og så er det egentlig det sådan. Og så arbejde sådan, jeg har en dag mere, jeg skal arbejde, men altså, det er virkelig, det er ikke særlig meget, så det er super dejligt. Jeg håber, at I har en fortsat god dag, og tommel op, kommentar og abonner. Og vi ses senere. Hej hej!